Så. Hvad skrev der? Ja, når du. Hey. Ej! Ej! Wow, la! Ej, det ser da godt ud. Se! Du kan læse, hvad der står. Man kan læse, hvad der står. Ja, prøv at vise en sådan, så den kan se. Jeg skal prøve at se. Hold lidt længere væk. Hvad passer det ikke med, hvad passer det ikke med den der måde, den er sat på? Jo, du skal bare sætte det sådan her. Jamen, sådan bare sæt den på brystet. Hvad laver den der? Men så skal man jo have den sådan her. Ja. Tada! Må jeg se? Ja. Så er vi klar til demo. Ja. Bevare kontanter. Ja. Ja, vi mener. Super. Åh, så håber vi, den anden pakke også kommer. Ja. Ja. Den anden pakke vil være. Vi er klar. Ja, godt. Bestil to.